Hvad så gutter? Velkommen til en til video med Silly Goose. I dag så har vi to ting, som vi skal react til måske. Det vil Nikolaj fortælle om lige nu. Ja, vi har et hjul, vi skal spænde. Fordi vores afstemning, den blev lige imellem Silly Goose, den blev imellem M&J Metal med den her Pickle Pepsi video, og så Funny Fails. Så nu spænder vi hjulet, og så skal vi se, hvad vi skal reagere på. Kom så. 3, 2, 1. Ja, hummus. Kom nu lidt. Ja, kom nu på. Okay, hvad får vi? Hvad får vi? Det er tæt. Ej, det er tæt. Det er tæt. Nej, det er tæt. Nu skal vi se den her Pepsi-video. Ej, det bliver... Altså, jeg glæder mig virkelig meget til at se. Det kommer til at være meget kongen. Ja, bro, vi skal se How to make Pickle Pepsi at home for free. Okay, jamen, det virker helt fint, tro mig. Det virker finurligt i dag. Meget finurligt. Meget finurligt. Så lad os bare starte nu, ikke også? Ikke waste no time. First of all, meget god start, meget god intro, meget finurligt. How you doing today, everybody? Listen, I'm going to do a video on how to make Det må undskylde, hvis I ikke kan forstå engelsk. Det er det bare. That's what I'm going to title it. Han ser meget lækker ud. Hvad synes du om det? Ja, bro, altså. Anton, har du nogen kommentarer? Altså, han minder mig faktisk. Ja, jeg giver ikke fuck. Anyway. Okay. 2 pickles, little bit of Pepsi, which I'm going to show you how to do it at home for cheap. And the guy paid $3. Det kan være, det skal være en opskrift, man skal begynde at følge derhjemme. $3. Ej, det er virkelig billigt. Ja. Han sørger for hjemløs. Hvor er han sød? Det er faktisk rigtigt. Ja. Det kan også godt være, at han selv er lidt hjemløs. Nej, bro, prøv lige at se den der hytte der. Jeg tror, han selv har bygget den. Det har han sikkert. Pickle jars with Wow. pickles. Og det er også det, vi kommer til at reagere på næste gang. Næste gang De stinker så meget, jeg kan selv sådan dufte den der fucking pickle juice. Nej, jeg bander. Pickle in the jar. Keep it family friendly, guys. Næste gang i vores næste video, der kommer vi til at reagere på de der folk, der bygger hus ude i naturen. Jeg ved ikke, om jeg har set den før. Det glæder vi os meget til. Altså. Nogle folk poster, det er fake videoer, men de er så rigtige. Today, Vi er i gang igen. Ja, vi har nogle udfordringer, tekniske udfordringer. Men lad os bare klikke ned i videoen og se. down, Jo. put the lid on the thing. This is very easy and cheap. I don't know what the hell KFC was ever thinking of. Ja, fuck KFC. No, jeg mener, den der forbandede KFC. You can just make at home. See, 2 pickles in a pickle jar. See? Ja, okay. Cheap and easy. Han viser det meget What the grundigt, så hell, vi man? forstår det. Ja, jeg kan faktisk godt lide hans måde at forklare det. Ja, okay. Det lyder som meget god Pepsi, det der. Ja, det tænker jeg også. Ja, det får mig lov til at tage ned i Netto og købe en. Pickle brine. Gode minder. Right. Ja, bro. Oj, og nu tror jeg, han hælder pickles ned. Oh my god. Det lyder meget godt. Det lyder sådan, hans mikrofon er meget god kvalitet. Da. Same Det thing. ser meget finurligt ud. I'm not going to do the hot sauce thing today Man får because helt it lyst might til at mix it smage up. det der nu. Ja, Stomach ain't feeling sig der right. igen. Man får meget lyst til at smage det der nu. Pepsi, Meget. like they said. I don't have ice. I never use ice. Et lille kritisk sådan ting, det er, at han ikke viser, hvordan man laver det. Fordi, hvad nu hvis jeg kommer til at gøre det forkert derhjemme, når jeg skal hælde? Ja, jeg synes, det er meget kravt, at han sådan tager kameraet væk. Men prøv at se, hvor lækker den ser Oh, ud. it tastes awful. Prøv at se, Well, just wait. det er bare We're nam nam going to nam give nam. that theory a theory. And you got that right. We're going to taste it. Okay. You know what? Oh my god. Den smagte så godt, Oh at my du God. skiller ud. Kom nu lidt. It does. I mean, I like it. Han kan godt lide den. Det er det vigtige. Det er, han godt. Ja, han kan godt lide den, og det er det vigtigste. Han giver ikke fis som haters. Buttery. Hvis han ikke kan lide det, så 'Cause kan han I'm lide using det. butter pickles. Yeah, it's very good. I like it, Yep. Det er but godt. I would not spend $3.99 for a thing at KFC. Ja. No. Ja, bror. They Han er så probably use real. old pickles and old brine. Whatever, I'm using some stuff anyways. So, you know, this is pretty good. Jeg kan godt lide, at han tager sådan opmærksomhed på, at der er nogle mennesker, der ikke kan lide det, og han siger, at det er ham, der kan lide det, i stedet for, at alle kan lide det. No, with Han the tænker meget over green mennesker, det kan jeg godt lide. Ja, bro. Og han tager det bare i 3 slutter, damn. Han kan dog ikke lide dem hos KFC. Det er også sådan. Nej, ja, men det, ja. Hvorfor spiser han ikke de pickles? Åh, der der også kommer er energi. Den der lille dans der. Ja. Man kan bare se den der energi, han har i sin krop, når han laver den der lille dans.
Okay, han Og spiser så pickles. spiser så, ja, okay. Og picklesene, de kommer så også til at smage Pepsi. Nå, altså, den der Pepsi-smæk, ikke? Ja, han forstår det, han nikker. Oh my Yep, god. very good. Ja, prøv at se ham. Det er som om han kigger både på So, kameraet og på if you don't Pepsi. understand $4.98. Mit humør har bare gået op ekstremt. Det er en mandag morgen, ikke også? Jeg er lidt træt, men efter den her video, så er jeg bare meget glad. Er det, Hvorfor lærer man ikke at lave sådan noget der i skole? Thank you. Ja. ja, det er faktisk rigtigt. Hvis det her det var med i madkundskabseksamen, ikke? Og alle ville sgu da få fucking gode karakterer. Okay, Okay, vi har lige vores auto-reklame i ja, den grund. nej, vent, jeg skal lige rate den her. Ikke også? Vi starter med Nikolaj. Hvad rater du den her video? Jeg synes, det var en klar... Ej, nu skal vi også lige... Grunden til, at det her det ikke er en 10 ud af 10, det er fordi, han ikke viser hans metode til at lave Pickle Pepsi rigtigt. Så jeg vil give det her en solid 8,2 ud af 10. Jeg synes, det er en meget, meget god video. Han bruger appelformerne meget rigtige. Pathos og ethos. Især logos. Hans indsats-seksualitet, den er sådan... Det mangler nogle arbejde, når han laver en perspektivering til Bibelen, for eksempel. Men ja, selv personligt synes, det er en meget sjov video. Min humør er meget gået op. Ja, så for mig, så er det en 8 ud af 10. Den mangler lidt. Ja, jeg synes faktisk, det er en klar 8 ud af 10. Han mangler lige at vise, hvordan han lavede den der pickle juice ordentligt. Eller pickle Pepsi. Yes. Ja, okay. Så overall, så er det en 8,5 ud af 10. Tak for, at I så med. Vi ses i næste video, gutters. Oh my days. Easy go.